Ja, jeg har et spørgsmål til Dennis, og vil øvrigt sige dig tak for, synes jeg, et for mig overraskende konstruktivt og positivt indlæg. Jeg er nødt til lige at sige, at Dennis var nødt til at gå med det samme. Så kan det være, at jeg vidste, at jeg forstår, at jeg ved det. Jeg tager det med til jer. Du kan tage det med til jer. Dennis sagde på et tidspunkt, at han ville overløb, ville tvinge fagforeningerne til at gøre mere, eller til at have længere opsigelsespraksis. Altså, at den der flexibility tankegang på godt og ondt, så ville være væk. Og det forstår jeg faktisk ikke, fordi det kan jeg ikke se, at der er nogen som helst grund til. Og det ved jeg ikke, om Bente vil svare på. Nu ved jeg jo ikke, hvad Dennis ville have svaret. Men altså, jeg tror, bekymringen er, at at fleksibiliteten måske vil blive mindre, altså i form af modellen, fordi du også har et grundfundament, altså en borgerløn, som du bygger ovenpå med, hvis vi ellers er der som fagbevægelse på det tidspunkt. Altså, og måske siger han ikke indirekte, at det er der ikke, uden at han vil sige det, det ved jeg ikke. Men altså, det vil være mit perspektiv. Jeg vil ikke tro, vi var her, altså, hvis vi ser mange år fra, Hvis grundfundamentet er højt, det er klart, hvis vi kun snakker om en borgerløn på 4.000 kroner, som der implementeres med nogle steder, så tror jeg nok, man godt kan bygge ovenpå. Men det, der har været væsentligt, er jo at sikre fleksibiliteten. Josef er også lidt inde på det. Altså, det, der er vores bekymring, er, at du kan få arbejdskraften for billigt. Fordi hvis du nu får 5.000 kroner, så er du nødt til at arbejde lidt ved siden af, og så er du ret villig til at tage hvad som helst for at fylde ovenpå. Og det svækker fagbevægelsen, og det er det, tror jeg, der lå i noget af det, Dennis han sagde. Super. Tak for det. Så er der en kommentar hernede. Ja, hej. Jeg hedder Ove Nedergaard, og jeg kommer fra Enhedslistens borgerlandsgruppe. Det er lidt i den samme boldgade, så det kan være, at jeg måske blandes om, før jeg vil på banen igen. Det var netop også, jeg var ærgerlig over, at Dennis Christensen gik, fordi han snakkede det her med, at i fremtidige overenskomstforhandlinger, så troede han, at han ville komme mere ind på de bløde områder. Nu, lad os nu lige være optimist og tænke, at I er der stadigvæk som fagforening, I skal forhandle overenskomster. Kunne man ikke forestille sig, at man egentlig vil gå ned af en ny vej, hvor man sagde, at det ville blive enormt vigtigt at spille sammen med borgerløn og sige, at nu skal man have ret til deltid, nu skal man have ret til at smutte fra arbejde i måned, i stedet for at diskutere barsel og feriefridag osv., så vil man bare sige, retten til også at kunne gå på overløn i mellem man er på arbejde. Kunne det ikke være en rolle for fagforeningen i fremtiden? Jo, det kunne det godt være. Altså det jeg synes, der kan være det bekymrende i modsætning til den danske model, som vi har i dag, som godt nok kæmper sin vildkamp der over i forligsinstitutionen lige nu. Altså det er jo, at det er arbejdsgivere og lønmodtagerorganisationer, der forhandler de vilkår, der er på arbejdsmarkedet. Det vil sige, at det handler hele tiden om styrkeforholdet mellem de to parter. Og det skal helst ikke være for skævt, fordi så får begge to ikke så meget ud af det. Det, der vil ske med en borgerløn, det er, at den er fastsat her i huset. Og når vi ser på mindstelønninger, nu deltager jeg også meget af det europæiske, sidder ledelsen af den europæiske fagbevægelse. Når vi ser på de lande, som ikke har den danske model eller nordiske model, men har det hele fastsat, og det er stort set næsten alle andre lande, har det hele fastsat i deres folketing, det kan være pensionsordninger, det kan være mindsteløn og så videre. Så under kriser, og ikke mindst den sidste, der skruede de bare ned på det hele. Det vil sige, at pensionisterne rundt i Europa er blevet meget fattige. Sådan nogle ting har vi kunnet dæmme op for her, ved at have den her aftalemodel, hvor parterne er enige. Det er derfor, jeg er så bekymret på fagbevægelsens vegne, hvis man får for meget lovfastsat i det her hus. Fordi det er hele tiden så op til de politiske magthavere, der nu er på et givet tidspunkt, om man vil skrue op eller skrue ned. Det synes jeg kan være bekymrende i sådan nogle perspektiver, frem for perspektiver bare om, at man kan fordele arbejdet på en anden måde. Tak for det. Og lige et oplæg til jer lige at minde om, at nu er der jo andre oplægsholdere end mig. Så det kunne jo være også nogle af de andre oplægsholdere gerne vil have spørgsmål. Værsgo. Mit navn er Helle Vier, og jeg er folketingskandidat over i Storkreds Østjylland ved Aarhus. Det her det får mig til at tænke på, at vi har jo en masse mennesker, som har lidt svært ved at være med på arbejdsmarkedet. Og man kan have behov for deltid, enten på grund af børn, eller på grund af stress eller andre ting. Altså have sådan en varierende arbejdsudbud. Og det,
som så også snakker meget om i dag med de her borgere. Men man kan jo også, som det er som fagforening, også gå ind i dag og arbejde på noget mere fleksibilitet, så det bliver mere rummeligt, og man bedre kan rumme folk, som i større eller mindre grad igennem perioder i livet kan arbejde i stedet. Frem for, som det måske traditionelt mere har været set, at man kæmper for retten til fuldt arbejdsliv. Er det noget, som er, man også inddrager, for det er jo egentlig en måde at begynde at tage en snær af borgerne i det eksisterende miljø? Og hvem er dit spørgsmål rettet til? Det var ellers det, Dennis skulle have haft, fordi han arbejder meget ihærdigt nu på at sikre fuldtid til sine medarbejdere. Han har rigtig mange, der gerne vil være fuldtid, men som ikke kan få det, fordi de kan være eneforsørger eller andet, de kan arbejde noget mere. Der er i alle overenskomster rig mulighed, stort set alle overenskomster rig mulighed for at gå på deltid. Men det er klart, at hvis det skal understøttes økonomisk, så man også kan klare sig, så er det jo sådan nogle modeller, man skal kigge på. Og det kan også være opsparingsmodeller hen over livet, ligesom bliver pensionsopsparing. Kan man opspare til tider, hvor, og det kunne være et overenskomstspørgsmål, som du spurgte til, altså kunne man opspare, have timebanker osv., så man kan have en variabilitet i sit arbejdsliv, ikke? Det har vi arbejdet rigtig meget med. Det er bare, altså det har været svært. Vi arbejder med det i den offentlige sektor, fordi der skal du måske bare flytte dig mellem forskellige kommuner eller stat og kommune. Men det er rigtig svært at få arbejdsgiverne til at se perspektivet for sådan noget. Tak. Og nu er jeg sådan lidt, jeg vil rigtig overblik over, hvem der kom først. Ja, jeg hedder Gunnar Stange Krog, også fra Enhedslisten, og jeg har sådan nogle spørgsmål, både generelt til diskussionen her, men også lidt til Bente, og måske også til Daniel, så han smutter det lige, han skal nok klare en OK. For det første så tænkte jeg, at fagbevægelsen skulle blive lykkelig for, at hvis folk kunne være medlem, på grund af, at det var fagbevægelsen, og ikke fordi de tror, at man kun kan få dagpenge og være med af A-kasse, hvis man med. Og det ville det være dejligt for jer, for så var det helt vildt hyggeligt medlem for jeres egen skyld. Det andet det er, at jeg synes, at borgerne er sindssygt vigtigt, at det kombineres med retten til arbejde. Altså, at man har ret til arbejde, så kan man jo selv bestemme. Og det er samme deltid. Altså, man skal have ret til deltid, man skal også have ret til fuldtid. Så kan man altså lægge sit niveau, forbrugsniveau, men også sit leveniveau generelt, sit boligniveau, hvis jeg ikke tænker boliger. Og prisen på det kunne man lægge sådan, som man nu synes. Og derfor synes jeg, det er så dejligt, at Bente, hun er uartig og faktisk tillader sig at komme sådan noget penge. Men det er altså helt forbudt i dag. Men det gør du så, og det synes jeg simpelthen, at vi er nødt til at være så profane og beskæftige sig med de materielle vilkår. Og det er måske fordi, jeg kommer som socialistisk parti, at jeg mener sådan noget der. Så det, jeg synes, er fagligt, at fagbevægelsens fremtid kan både være lys, men den kan selvfølgelig også være mørk. Og jeg kunne da godt have drillet Dennis lidt ved at sige, at er han bange for, at fagbevægelsen får samme ret, eller mangel på ret, som sydpå, og det er måske derfor, han begynder at blive blød på borgerløben. Men det vil jeg sige til ham næste gang, jeg møder ham. Men ret til arbejde, det synes jeg er meget, meget vigtigt, at vi forholder os til det. Tak for det. Det var en kort bemærkning om, der har været, jeg synes flere har indlægsholdere har talt om, som om det er helt sikkert, at den måde borgerlønnen skal finansieres på, det er over finansloven. Og det er afgjort, at det er den måde, den skal finansieres på. Og det er jo, jeg kan godt sige, det er selvfølgelig heller ikke noget, vi skal diskutere i dag, men der er en diskussion der. Hvordan skal borgerlønnen finansieres? En mulighed ville være, som jeg har set nogle af de der utopister snakke om, det er, at det kunne være en form for licens på robotterne. At det er sådan ligesom en slags copyright, som var fælles for hele samfundet. Og det er en anden finansieringsmodel, som giver os som borgere ejerskab over for produktionsmidlerne. Så det var bare en bemærkning.
Men den tanke, ja, finansieringsgrundlaget og forløn er jo ikke til debat i dag, men der er nok ingen tvivl om, at afhængig af, hvordan det bliver gjort, der vil det have forskellige samfundsmæssige konsekvenser. Ja, nu da vi har fået indført borgerløn, og vi har mærket følgerne af alle de gode ting på, vores individuelle liv, så er jeg lykkelig for, at fagbevægelsen overlevede, men gjorde sig stærke i den her nye kontekst med borgerløn. Det er helt fantastisk, hvad fagbevægelsen har puklet for, og ikke bare tilpasse sig, men for at skabe nye tilstande inden for fagbevægelsen. For det første så kom vi jo hele det der parallelle arbejdsmarked til liv, som var undergravende i den grad og forvirrende for alle, fordi det var fuldstændig paragrafbundet. Ingen kunne gennemskue det, ingen enkelt sagsbehandler, selv ingen enkelt medborger kunne gennemskue hele det der moras. Så det er heldigvis afskaffet. Det har givet en masse energi til, at fagbevægelsen kunne se sig selv på ny. Der er kommet et kæmpe uddannelsesmarked, som fagbevægelsen har sat sig på for en meget stor del, fordi vi taler om livslang uddannelse. Den kollektive kamp, som blandt andet den gode Dennis Christensen, som heldigvis lever i dag og kan sidde og se sig selv som spydspids inden for fagbevægelsen på det her område, han sørgede for, at den kollektive kamp, han var bange for, at den kollektive kamp ville være slut, fordi alt overgik til individet på arbejdsmarkedet. Individet kunne selv forhandle sin egen løn, individet kunne selv gå fra arbejdsgiver, når det ikke kunne lide lukken i bageriet med. Men gudskelov, så forstod også Dennis og den samlede fagbevægelse, at her måtte man genuddanne folk til at gå ind i den kollektive kamp, som var alt afgørende. Og det lykkedes så godt, blandt andet fordi borgerløn gav kæmpe uudtømmelig strækkasse. Så jeg takker min herre Gud for, at jeg nåede at se alt det her. Det tog kun 10 år, og jeg er kun nu 85, men tak fordi jeg fik lov at se det. Intentioner ind i det her felt her, når vi snakker borgerløn i forhold til hele rammen omkring det, hvad er deres intention omkring ligeløn, tillid, hvordan bygger vi det op? Jeg synes, du havde nogle rigtig gode tanker omkring det, også sådan hørt hele det grundvedianske ideelt blev rullet frem igen med dig, men kan du sige noget om hvad du tænker, at arbejdsgiverne her i vores borgerlønssamfund, de har intentioner med, altså hvordan byder de ind? Hvordan er de en del af det? Ja. Altså vi må formode, at det stadigvæk er markedskræfterne, der regerer, og det vil jeg sige, at så har man selvfølgelig en ambition om at anskaffe den mest mulige kvalificerede arbejdskraft til den billigst mulige pris, og det vil sikkert også gøre sig gældende i sådan et fremtidigt scenarie. Men hvad jeg tænker, det er, at den fleksibilitet i form af, at den danske model måske i virkeligheden kan blive en endnu mere dansk model, fordi at fleksibilitetsniveauet simpelthen kan komme til at stige ved, at man i højere grad kan melde sig ind og ud af arbejdsmarkedet. Det tror jeg set fra en virksomhedsmæssig synsvinkel, at det er en vigtig pointe. Men jeg synes også, at hele diskussionen her er sådan lidt mystisk i virkeligheden, fordi at det tager udgangspunkt i et tænkt fremtid, som ikke ligger lige om hjørnet, tænker jeg. Men på den anden side, så bliver fagbevægelsen diskuteret som lige her og nu. Og det tror jeg egentlig, at hele det der fokus på millimeterretfærdighed og what's in it for me og så videre, det er de rammer, man simpelthen skal sprænge for at diskutere det her på en anden måde. Altså, ligesom tænk på, hvordan kan jeg nu få mest ud af det her? Altså hele det paradigme kører jeg slet ikke. Altså, jeg tror, at der er brug for netop, at vi tilnærmer os et andet samfundsmodel,
for at få det her til at virke rigtigt. Men under forudsætning af, at det stadigvæk vil være markedskræfterne, som råder, og Danmark vil være en lille, lille brik i en stor global konkurrence, som sætter scenen. Derudover for at kunne modtage den her borgerløn. Og derudover hørte jeg dig sige, at det også skulle have en positiv indvirkning på arbejdsmarkedet på grund af dårlige ledere ville blive udfordret. Men jeg hørte dig ikke tale om, om det her ikke også kan skabe en virkelyst, altså en positiv effekt på erhvervslivet, fordi vi får meget mere iværksætteri. Så det vil jeg gerne have din holdning til. Jamen, der er jo ikke tvivl om, at hvis vi beskæftiger os med det lystbetonede, altså hvis vi er optaget af at arbejde med vores interesser, det vi er engageret i, det vi er passioneret omkring, så virker vi meget bedre, uanset om det er noget, der foregår, mens vi går på arbejde, eller om det er noget, der foregår, mens vi ikke går på arbejde. Så hvis vi kommer til at tilbringe en større del af vores døgn med noget, som vi går op i og interesserer os for, så tror jeg, at vi skaber meget mere energi og meget bedre resultater, uanset om det er på arbejde, det formelle arbejdsmarked, eller om det er i en fritidssektor, eller i en tredje eller fjerde sektor. Så forstå på den måde, er jeg helt enig i, hvis jeg vedlægger spørgsmålet, at vi får det skabt, tror jeg, også meget mere initiativ, meget mere energi, meget mere virkelyst ved, at man får skabt noget, som er meget mere fleksibel, og man kan melde sig mere ind i, med udgangspunkt i, hvem er sig selv, og hvad vil jeg. Og det kan jo være meget fint, at vi i et kompliceret samfund, at der får vi brugt vores egne kræfter meget mere ved, at vi får i virkeligheden åbnet op for nogle ting, som ellers ikke ville kunne lade sig gøre. Så det tror jeg, at det vil være noget af en positiv side, som vil tage ind i bruttonationalproduktet, ved i virkeligheden at give tingene meget mere frit, tror jeg, at der kommer mere energi ud af det. Til vores muligheder for at løbe og efteruddanne os med det, vi kan få, med vores eget udgangspunkt kan fornemme, at vi mangler kompetencer for det, vi gerne vil opnå i vores liv. Og det giver meget god mening, og derfor så vil jeg gerne stille spørgsmålet til Bente, som Bente siger, ja, for han sagde det mere tydeligt, nej, jeg tror også, du sagde det, at der med borgerløn ville statens eller samfundets ansvar for at opkvalificere og efteruddanne falde væk. Det sagde du også, tror jeg, ja. Og jeg har svært ved, at jeg forstod muligvis ikke bare argumentet for det, fordi jeg synes ikke, der følger noget konsekvent af det, fordi borgerløn er jo et spørgsmål om, at folk er forsørget, men hvad de gør med det, om de efteruddanner sig, og om samfundet vælger at sige, at det er vigtigt. Samfundet vil sikkert ikke på samme måde kunne sige, at det er det, der skal læres nu, fordi det vil være mere individuelt, hvad der efterspørges. Men for eksempel den kollektive samtale, som Alfred Josefsen også lagde op til, i vores dannelsessnak, om du kunne sige, om hvor vi hen, og hvad vi vil, og hvad meningen med os og mig i fællesskabet og så videre. Vi er jo også have bedre vilkår, så i hvilken, altså, hvad er der jeres argument for, at efteruddannelsen ville lide skade af borgerløn? Jeg sagde det i det perspektiv, hvor det var den neoliberale borgerløn, der ligesom var indført. Altså, hvor der ikke var et incitament for arbejdsgiverne til at efter- og videreuddanne folk, for de tog bare de næste i rækken. Altså, det er klart, hvis det er en mere positiv model, altså, så kunne der jo, så vil der vil også være nogle politiske beslutninger om, at vi også tilbyder efter- og videreuddannelse. Der er måske gratis efter- og videreuddannelse til alle, der har lyst, hvis vi synes, vi har råd til det. Altså, så det kommer meget an på, hvilken form for model, der bliver skruet sammen omkring borgerløn i det der fremtidige samfund. Altså, og ellers så tror jeg, så vil det være den enkeltes eget ansvar. Det kan godt være, at man kan finde noget gratis efter- og videreuddannelse et sted, mens man får sit borgerløn på et meget lavt niveau. Det er det neoliberale perspektiv. Det er det, jeg var bange for. Det, ikke? Altså, hvor man også bare betragter arbejdskraften som noget, der bare er til rådighed, og den skal være der så billigt som muligt. Du sagde det også billigt som muligt, men også kvalificeret sagde du, og det var uddannelsesperspektivet, der var inde der. Så det handler meget om styrkeforhold og modellens, altså hvordan modellen er skruet sammen.
Det bliver meget, meget hårdt. Altså, kamp mod det neoliberale samfundssyn er der jo uanset borgerløn eller ej, tænker jeg. Det er vel en kamp, der skal kendes med borgerløn eller uden borgerløn. Jo, men min bekymring, da jeg stod deroppe, var også bare, hvis det er den tankegang, der vinder. Altså, når Saxo Banks direktør går ind for borgerløn, så gør han det ud fra et andet perspektiv, end alternativ gør. Og det er bare vigtigt at være opmærksom på. Også og i debatten offentligt at få skelnet mellem de forskellige perspektiver. Det er Sara Schussen igen. Nu hvor vi har fået borgerløn, så ser jeg et arbejdsmarked, hvor at de medarbejdere, der skal ud og tage et arbejde, har fået mulighed for at kvalificere sig, kan få lov til at forfølge de ting, som de drømmer om. Men jeg ser så sandelig også et arbejdsmarked, der er nødt til at gøre sig umage for at tiltrække den rigtige arbejdskraft. Hvis man kigger lidt tilbage i tiden, har vi måske et arbejdsmarked, som har lidt en tendens til at drive rovdrift på vores arbejdskraft. Hvor at man er nødt til at finde sig i dårlig ledelse og i de vilkår, man nu får stillet. Og der ser jeg nu med borgerne, at virksomhederne er nødt til at gå i samarbejde, måske med fagbevægelsen, om at finde ud af, hvordan laver vi faktisk virksomheder, som går i samspil med de medarbejdere, som vi skal have, sådan at Danmark kan gå foran med et godt eksempel på, hvordan man skaber et godt og sundt, kreativt, udviklende arbejdsmarked til gavn for os alle sammen. Per Ringgaard, jeg vil også godt afsøge, at jeg er medlem af Enhedslisten. Altså, når jeg i fremtiden ser tilbage på den her konference, så vil jeg sige, den er måske præget af en vis naivitet. Forstået på den måde, at vi ikke ligesom fik resten af samfundet med. Herude i fremtiden, så vil jeg betragte borgerløn som en rød rose, men med nogle kraftige blå torne. Hvis jeg kigger på mit arbejdsliv, så vil jeg sige, at jeg var på borgerløn. Ej, det var altså ikke sådan, at jeg tænkte, nu bestemmer jeg selv, om jeg vil arbejde eller ej, fordi jeg vil gerne have nogle kugler, sådan så jeg, som Mathias ønskede, kunne rejse, og måske også bo, hvor man kunne dyrke permafrost. Så jeg var villig til at tage arbejde med dårlige ledelser til en ringe løn. Jeg satte min lid til fagbevægelsen, eller til staten, i stedet for fagbevægelsen. Jeg præsterede et arbejde, hvor jeg blev overudbyttet, grådig arbejdsgiver, finansieret af fællesskabets kasse ved borgerløn. Det var den ene ting med det der med mit arbejde, men jeg vil også meget gerne være reklamefotograf. Og have en karriere og tjene penge på at være reklamefotograf. Og det sker i høj grad også i dag. Hvordan bliver man det? Gratis praktikpladser, lange forløb, hvor man ikke får noget i løn. Altså medlemskab af det fattigste dele af prekariatet, som øvrigt ofte er kvinder. Igen ser vi overudbytning betalt af fælleskassen. Ikke? Og jeg synes bare, at vi ikke kan diskutere borgerløn uden at diskutere resten af samfundet med at sige, jamen hvad er det for nogle betingelser, vi skal have, før vi måske engang når til den fulde borgerløn. Erik Christensen. Først vil jeg sige, at jeg synes, det er fantastisk, at to centrale fagbevægelsesrepræsentanter kommer her og diskuterer. Det synes jeg er rigtig godt, at I gør det. Vi skal komme til nogle flere møder. Så vil jeg sige, at den der bekymring om, om at der i det hele taget vil være behov for fagbevægelsen, forstår jeg som sagt slet ikke. Hvis man har borgerløn, er der jo masser af folk, langt de fleste, der ønsker lønarbejde. Måske ikke helt det samme mængde totalt set som i dag. Og de har jo behov for en fagbevægelse. Det vil sige, når man har borgerløn, så vil man stadigvæk have en fagbevægelse. Men det, der vil ske med fagbevægelsen, det er jo nok en indre strukturændring.
For eksempel finansiering af A-kassesystemet i dag, det er jo vældig svært. Det er jo en privat forsikring, og så er den støttet af staten måske op til 66%. Det er fuldkommen uigennemskueligt. Men borgerne, der vil man nok gå over til måske rent private forsikringsselskaber oven på borgerne. Måske støttet lidt af staten, det ved jeg ikke, det er jo nærmere. Men det vil blive frigjort fra staten af kasserne. Det vil også blive frigjort rent disciplineringsmæssigt. Når fagbevægelsen også er meget utilfreds med disciplineringen af deres egne medlemmer, så er det jo fordi staten har deres klamme hånd ind over A-kasselovgivningen. Men borgerløn kunne de meget mere suverænt selv bestemme forsikringsbestemmelserne for rådighed og alt sådan noget. Så det er jo en frigørelse af fagbevægelsen under et borgerlønsregime. Og desuden det andet vil være, fagbevægelsen vil blive tvunget til at lave mange flere forskellige overenskomster. Mange deltidsoverenskomster. Det bliver jo spændende at lave og organisere alle de nye platforme. Og det der med Dennis, han siger med mindsteløn, det forstår jeg heller ikke rigtigt. Selvfølgelig er borgerløn jo en grænse i samfundet, ligesom kontanthjælpen er det i dag. Fagbevægelsen er jo også interesseret i en høj kontanthjælp, fordi den er med til at bestemme. Men inden for hvert overenskomstområde i det nye samfund, der vil der jo også kunne dannes en form for mindsteløn. Så der vil være mindsteløn oven på borgerløn. Så den der bekymring ser jeg heller ikke. Så ligesom der blev sagt hernede før, fagbevægelsen, det blev også sagt her af Gunnar, det er jo fantastisk. I fremtiden, der vælger man meget mere ideologisk, solidaritetsmæssigt at være medlem af en fagforening, end man gør i dag. Fordi man kan sige, at det, at man er sikret en borgerløn, det gør jo, at man er lidt mere frit stillet til at gå ind i en fagforening. Man skal nærmest have en, hvad skal man sige, mere ideologisk, solidaritetsmæssig overbevisning for at tilslutte sig en fagbevægelse. Men det kan jeg ikke andet se, at det er et fremskridt i menneskene, at man har friheden til i meget højere grad at gå ind i et fællesskab. Nu forbinder mange mennesker fagbevægelser også lidt, ligesom lidt tvangsmæssigt. Se under en strejke. Hvem er det, der organiserer strejkekasserne i dag? Det er udmærket. Det er fagbevægelsen. Men det skaber jo en magt over for medlemmerne. I fremtiden, der kan man pulje sin borgerløn og lave strejkekasser. Jeg synes, at fagbevægelsens en af deres største vendinger, det er, da vi indførte arbejdsmarkedspensioner. Og derfor tænker jeg, at de udfordringer, vi har i fremtiden, det er i stor udstrækning, som vi har talt om, digitalisering, automatisering, og dermed også, som du nævnte, at vi skal se på livslang læring. Og derfor bekymrer det mig lidt, når du siger, at det er så et spørgsmål om, hvad arbejdsgiverne vil. For jeg ser faktisk det som en af fremtidens største opgaver for fagbevægelsen, at sikre, at vi får en livslang læring, ikke på arbejdsgivernes betingelser, men lidt i en form af det, man gjorde med arbejdsmarkedspensionerne, således at det bliver krav for den enkelte at få en efteruddannelse. Og derfor ser jeg også, at det, at vi kunne få forholdet, det frigør noget energi fra at tænke på ydelser til ledige og på de syge og sådan noget, til at tænke fremad og tænke på, hvordan kan vi bruge vores kræfter på at gøre os klar til fremtidens samfund, blandt andet med livslang læring. Thank you.
bare lige sige, at det er jo et projekt, der er taget hul på. På store dele af det private arbejdsmarked, der har man kompetencefondene, som på øvrigt også ligger i pensionskasserne. Fagbevægelsen, altså den ser også meget konservativ, det er vi også. Altså det var man også dengang, man ville indføre pensionsordninger. Der var fagbevægelsen faktisk imod i rigtig lang tid, før man fandt ud af at kunne se noget af det fornuftige i det. Men det har man bygget op på LO-området. Der har man kompetencefonde, som er knyttet til den enkelte, og som man kan bruge, når man gerne vil gå efter en uddannelse. I den offentlige sektor har vi ikke kunnet overbevise medlemmerne om, at det var en god idé. Der er så småt taget initiativ til det. Jeg håber, at det også lykkes der. Men det er selvfølgelig at flytte noget, som før var fælles eller andre betalte for det, til at det bliver vores eget individuelle problem. Og det er den modstand, der lidt er også var med pensionsordningen. Det er, at det bliver et mere individuelt problem. Jeg havde besøgt en hel masse nordmænd for ikke så længe siden, og de har et helt andet pensionssystem, end vi har, som er statsligt finansieret, og som de ikke selv finansierer. Så kan man sige, at man kan skrue op og ned på det. Men vi har taget ansvaret for vores eget pensionssystem, og det har så også bolstret os. Det har været rigtig fornuftigt, og det samme er vi i gang med på uddannelsesområdet. Og det vil sige, det kan også, det kan imødegå det, jeg sagde før, om at der ikke er penge til det i hvert fald så, ikke? Og vi bolstrer os inden.